Lige nu har vi 10 hold rundt i København, som står klar kl. 12. Om 5 minutter, der står de team klar rundt forskellige steder og siger... 10 steder strategisk placeret. 10 strategiske steder, og så har vi de her plakater, vi bare vil lave med. Og så går vi i gang og kæmper om pladserne med alle de andre. Du kan se, alle er i gang, ikke? Du ikke gå, ikke kan du ikke gå over og reservere det der træ derovre? Det ledige træ? Ja, hej, hej. Nu, for det kommer der en gående. Helt seriøst. Okay, løb derovre nu. Nej, det der er... Du ved godt, hvad det er for det, jeg mener. Det er ikke sklang 12 nu. Giser var det sygt. Ja, den er 12 nu. Jeg kravler op med det, så får det højt op, ikke? Vi har den der plakat, og så har vi tre budskabsplakater. Ja. En, som handler om, ingen er perfekt, det der også står bag på ryggen her, ikke? Ja. Og så en, der handler om klimaet, og så en, der handler om sådan fremtiden. Ja, jeg vil gerne have den der trøje bag efter nu. Ja, så kan jeg bare tage logoet af. Ja, ja, præcis. Nej, nej, hvorfor vil du få logoet? Det passer godt til. Jamen, det kan vi godt, det kan vi godt lave. Ja. Hvorfor? Du så kigger sådan lidt ud i verden? Ind i fremtiden. Jeg kigger ind i fremtiden. Okay. Jamen, jeg har tænkt med, at virke det der med valgplakaterne, ikke? Ja. Og så har jeg mødt utrolig mange altså dygtige politikere, og også nogen, der ikke er sådan helt dybt inde i det, har været det i 20 år, og de siger alle sammen. Ja, det virker. Og så kan jeg også se, når jeg sådan er ude og snakke med folk, så bliver de sådan lidt, ej, stiller du op? Ej, kan jeg stemme på det her? De navigerer efter det der, for det er en måde at afkode, ja. Hvem er mine kandidater? Det er, når vi er derude i bybilledet. Ja. Fordi alt er jo inde på, altså ellers er det alt på sociale medier og en eller anden debat, jamen, men jeg ved ikke, hvem man kan. Du er jo sådan en social mediekong. Altså, ja. Det er helt vildt mærkeligt at gå på papir og plakat. Altså, det er jo noget fra 70'erne. Nej, det farligste ved det online, det er jo at tro, at det kun skal være online. Ja. Det skal jo være en eller anden forlængelse af noget, der sker fysisk derude. Ja. Ikke? Ja. Sådan har jeg også arbejdet med det i virksomheder. Der tror der nogen derude, der ligesom opfatter, at nu var jeg blevet minister. Ja. Men er jeg også blevet altså, en politiker, man kan stemme på, ikke? Ja, ja. Så det var et forsøg. Det er ligesom lidt det, min kampagne handler om, også at fortælle, at hvad jeg står for, og at jeg nu er politiker. Ja, ja. Det vil jeg godt stå ved. Og det er svært at komme på toppen af den, ikke? Fordi at man skal kravle der, hvor de andre er. Så Jan, han er blevet en bøjet. Men det er ikke mig. Nej, det er ikke dig, der har lavet herværk. Det er det andet trick i Svindbogen, det er at hive de andres plakater ned. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi. Nu føles det så om, når vi hører det ude i lygtepælen, så har man jo vendt sig til, at det er noget med valgkamp. Ikke? Så jeg tror også, hele teamet, hele kampagneteamet, alle dem derude kan mærke, nu er vi i valgkamp. Nu skal vi ud og se på, hvad for nogle valgplakater, der er lavet. Der er nogen, der nok ikke er så gode, og så er der nok nogen, der er super gode. Men en ting er sikkert, det er, at valgplakaten har en udvikling som pølsevognen. Det vil sige, at der sker absolut ingenting i forhold til format og form, og det er altid et firkantet stykke papir med et billede på, og så nogle krydser henover. Så vi bliver nok ikke overrasket denne her gang heller, men lad os komme ud og se på dem. Der er sådan typisk det her, at man promoverer personen, hvor det er politikeren, der er i centrum. Så plejer man at køre stort foto, hvis det er, at man selv er en rockstjerne. Så er der plakaten, hvor man har logoet eller bogstavet i fokus. Og så har man den sidste art af valgplakater, der har man der, hvor der er et budskab på, et politisk budskab. De mest effektive er jo dem med billedet på, hvis man gerne vil ud og have personlige stemmer. Det er jo det, rigtig mange gerne vil have. Og det er jo der, valgplakaten for alvor kan noget. Fordi budskaberne og partilogoerne, dem bliver vi eksponeret for overalt. Det kan et eller andet, det der Tom Ahlers har gang i. Ikke? Og også særligt, fordi han også har gjort noget ud af sin plakat. Ikke? Altså, den er godt lavet.